og velkommen til mit kolonierhus her i Viby. Mit navn er Jesper Kjeldsen, og jeg er bestyrelsesmedlem hos Socialdemokratiet i Viby J. Vi laver de her små udsendelser for at sætte fokus på fællesskabet. Det er nemlig stadig, selvom vi ikke samles så meget lige nu. Hvis du har behov for hjælp til afhentning af varer, til afhentning af medicin, eller bare har behov for at snakke med nogen, så kan du skrive eller ringe på det her telefonnummer, der står nede i bunden af skærmen. Og så vil vi også gerne sætte fokus på nogle af de mennesker, der gør en forskel her under coronakrisen. Det er dem, vi skal følge i de her små udsendelser. Rigtig hjertelig velkommen. Ja, yes. Jeg kigger lidt ud i kameraet. Ja, ja. Nu ruller det faktisk. I know. Det er så fint. Hej og velkommen tilbage til Socialdemokratiets Corona-TV. Jeg sidder her i haveforeningen Mosesøbank sammen med min næsten nabo. Der er 2-3 huse imellem os, ikke? Et par huse imellem os. Men samme vej i hvert fald. Ja. Christina Lund, hvor er det, du arbejder henne? Jeg arbejder i Fredenskirken i Viby. Der er jeg ansat som kirke- og kulturmedarbejder, daglig leder. Og kirke og kultur, det har der selvfølgelig været lidt debat om. Nu er det påske lige om lidt. Og det ser jo ikke lige frem ud til, at vi slår kirkedørene op endnu. Så nej. Hvordan har alt det her påvirket dit arbejdsliv indtil nu? Ja, man kan sige, altså jeg er jo kirke- og kulturmedarbejder, så de enkelte gudstjenester, og især omkring påsken, det er ikke så meget mit arbejdsområde. Der hvor det påvirker mit arbejde, det er sådan mere i samarbejde med alle de institutioner, der ligger omkring kirken, og som vi har gode samarbejder med. Skolen, børnehaverne, plejehjemmet, alle børnefamilierne generelt, når de kommer i kirken. Og dem forsøger vi jo på anden vis at komme ud til via nyhedsbreve og videohilsner, vi laver på Facebook. Her vil normalt være rimelig godt fyldt op om søndagen til søndagens højmesser og gudstjenester. Men i den her tid, der mødes vi og optager nogle videoer på forhånd. Eller søndagen, der sender vi live kl. 10 på vores Facebook. Det er faktisk et gammelt kemisæt, eller noget af et kemisæt, som vores præst havde liggende, som vi spænder telefonen på. Og så kan salmebøger heldigvis bruges til mere end blot at synge efter, fordi så hviler de nedenunder og støtter på telefonen. Hvordan oplever du egentlig, nu står man jo i en krisesituation, hvordan oplever du sådan folks, hvad kan man sige, relation til kirken i en krisetid? Altså det er helt tydeligt i hvert fald, at det er en anden gruppe af vores menighed, som vi ser inde på Facebook, end dem vi normalt møder inde på Facebook. Hvordan kan du se det? Jamen det kan jeg se på dem, der liker og dem, der kommenterer. Vi bruger Facebook meget som også en kalender på at gøre opmærksom på, hvad der sker af tiltag i kirken. Og det kan vi ikke lige nu. Men det vi kan i stedet for, det er at lægge gudstjenester op og lave live gudstjenester og videohilsner omkring, hvad der sker i sognet. Og det er helt tydeligt, at dem vi ellers møder i kirken om søndagen, de tager det rigtig godt til sig og kan godt lide, at vi laver kirke på den måde, når nu de ikke kan komme til os, så må vi komme ud til det. Her har vi vores håbsvæg, som vi har lavet nu her i den her coronatid, hvor vi forsøger at være kirke udenfor. Jeg er lige kommet herop og har set, at den desværre er blæst helt omkuld i stormvejret, men vi skal have den op og stå igen. Der er mulighed for at tage et lys og sætte ud til korsblomsten. Men er det her måske i virkeligheden et kærligt spark bag i til folkekirken? Ja, det tænker jeg. Altså, jeg synes, at kirkerne jo i den her tid tænker rigtig kreativt, og man kan se ufattelig mange kreative tiltag sprudle rundt omkring. Og jeg håber da, at også kirkerne efter corona vil sætte sig ned og snakke om, jamen, hvordan er det egentlig, vi kan være kirke? Hvordan kan vi være folkekirke i det Danmark, vi kender i dag og i den tid, vi står i lige nu? Tror du, at vi lærer noget af coronakrisen? Mm. Det håber jeg, vi gør. Jeg håber, vi lærer noget. Jeg håber, vi lærer at sætte pris på det, vi har. Og glæde os over de små ting i vores hverdag. At vi kan glæde os over samværet i familien. At vi kan blive mere opmærksomme på det, vi går og håber på. At vi bliver lidt mere kreative med vores måde at være mennesker på. At alt det, vi hele tiden har taget for givet, og det, vi hele tiden har tænkt om, det er jo sådan, vi skal gøre det. Måske behøver det ikke altid at være sådan. Måske kunne det foregå på en anden måde også. Er der en særlig ting, nu nævnte du det, jeg kan godt genkende det, du siger, det her med at
at sætte pris på nogle ting, og jeg har helt klart fået mine øjne op for nogle mere sådan nære, familiære ting, som jeg sætter pris på. Er der en eller anden sådan ting, du siger, det sætter du særlig meget pris på? Altså for mig personligt, så har det været en kæmpe øjenåbner at se, hvordan min søn han håndterer hjemmeskole eller skole generelt. Jeg ved godt, at han har nogle få udfordringer, som vi hjælper ham med i skolen, men det er jo meget tydeligt nu, når han kommer hjem, og vi sidder sammen med ham og laver skole. Så vi er jo blevet helt opmærksom på, hvad det præcis er, det handler om for ham, og kan jo på den måde meget større gå ind i et bedre samarbejde, en større dialog med skolen omkring, hvordan får vi nu hjulpet ham rigtig godt videre. Mm. Det er sådan helt konkret, meget præcis det, jeg især er blevet opmærksom på. Det her, det er vores lysglobe, som der altid er mulighed for at tænde et lys ved. Og er det ikke meget fint, at vi slutter her og så tænder et lys, når nu vi står her? Så vil jeg tænde et lys for verden. Og nu tænder du et lys for verden. Det er jo svært at overgå, så jeg tænker, jeg vil tænde et lys for alle dem, som på den ene eller på den anden måde er påvirket af coronavirus i den her tid. Skulle man så bare lige stå et øjeblik lige og mærke roen i sådan en kirke her? Christina, tusind tak, fordi du viste mig rundt her og fortalte omkring dit arbejde og hvordan det er påvirket her under coronakrisen. Jeg ønsker alt det bedste og kirken alt det bedste. Tak. Det var Socialdemokratiet VBJ Corona-TV for i dag. Husk at det er nu, at du i kommentarfeltet kan skrive navnet på en person, der måske trænger til lidt ekstra omsorg. Skriv også, hvorfor personen trænger til ekstra omsorg. Så vil vi i samarbejde med Kvickly i Mega Syd køre ud med en lille kasse med lidt ekstra gode sager i den her lidt svære tid. Mit navn det er Jesper Kjeldsen. Det er nu, vi skal vise, at vi står sammen ved at holde afstand. Ha' det godt, indtil vi ses igen. I dagens Corona-TV besøgte vi kirke- og kulturmedarbejder Christina Lund i Fredenskirken i Viby. Har du brug for hjælp eller brug for at tale med nogen, så kan du skrive til os på socialdemokratiet@viby.gmail.com eller ringe på telefonnummer 41 29 65 02.